Ingen jul uden Jesper Fårekylling og kompagni. Fra alle os til alle jer, de bedste juleønsker. Nu har vi lov at lave sjov med dans og sang og trommen. For nu er julen kommet. Se Disneys julegave juleaftensdag kl. 16 på DR1. Fra alle os til alle jer, glædelig jul. Mens vi venter, er underholdning for dig juleaftensdag, hvor du i selskab med Andreas og Maria kan se mange gode julefilm. De har også masser af aktiviteter i studiet og besøg af de velkendte værter fra fjernsyn for dig. Se med i Mens vi venter, juleaftensdag fra klokken 5 minutter i 10 her på DR1. For at redde slottet har prinsesse Mia Maja sagt ja til at trolove sig med den fremmede prins fra Montania. Det er dagen før dagen i jul på slottet.